Er de sejlet væk nu, eller hvad? Ej, kom nu tilbage, kujoner. Vi har den ene blok. De liner bare deres skud op nu. Mumi, vi skal i gang i den træfork. Vågn op, matroser, skumsprøjter og landkrabber. Vi skal ud på de syv her endnu en gang, for vi skal ud og kæmpe. Vi skal ud og skyde hinandens både i stumler og stykker. Vi spiller Raft Class her, Pondus Plus Plus. Er I klar? Må jeg få jeres bedste? Jarr! Det var forfærdeligt et point, men okay. Sæt sejlet! Så sagde jeg til at starte med, at jeg ville ikke være på Holosaki, men nu... Okay, jamen, det er en god måde at skabe teamstemning på. Jamen, super duper, jeg er opsat på at vinde nu. Det er fedt. Top bad. Kan du mærke stemningen? Yay. Kan I se, at jeg placerer blokken nu? Yes. Okay. Jeg har en kanon, sådan. Okay, så skal det, skal det ligne noget specielt, eller skal kanonerne være der? Skal være tømmerflodagtigt? Skal gå efter en båd? Altså, man skal huske at gemme kisten. Sådan, altså, kisten skal gemmes væk, men man skal tænke på, at man skal kunne komme ud derfra, fordi den... Ja. Den skal heller ikke kunne falde ned. Nu sætter jeg så også nogle blokke, bare lige så vi når det her. Så det her, det er stævnen. Altså, prøver vi har 280 sekunder tilbage. Jamen altså, lige pludselig, så ved du, det er bed battle, så løber tiden fra os, og så når vi kan bygge den abe færdig, så har den mistet et hoved eller sådan noget. Det er ikke helt forkert. Ja, det er sket før. Ja. Hvad var det redstone-blokkene kunne? Er det også bare en byggeblok? De er bare mere solide end andre blokke. Nå. Det er den mest solide blok, så det er selvfølgelig en god idé at dække vores æg ind i det, eller vores kiste ind i det. Okay, vi kan se et andet skib herfra. Og det er lidt for... Hold da kæft, et grimt skib. Men måske... Men okay, jeg har faktisk en bedre idé til næste gang. Vi skal egentlig bare bygge et højt tårn af redstone blok, ikke? Og så placerer vi kiste ovenpå, fordi man skal smadre alle blokkene, før den falder ned. Mm. Så det er jo egentlig dumt, det vi gør nu. Så det er smart, det de gør? Ja, det tror jeg da. Så det tænker jeg, vi egentlig lige prøver at rette op på. Vi har lavet en bøndestage, jo. Altså, det der, det er jo ikke... Jamen, altså, den kan ikke sejle. Det er fuldstændig lige meget, den kan ikke lide, hvad den. Jeg tror, det er umiddelbart det bedste, vi kan gøre. Go, team rød! Hvor blev min stol af? Hvor blev min stol af? Jeg har placeret en stol. Okay. Skal jeg være kaptajn? Ja. Ja, det synes jeg er en rigtig god idé. Okay, så hvordan gør vi? Kanonkuglen ind i kanonen, eller hvad? Ja, men man har kun én. Og ellers skal man samle dem op. Nej, man gør det med det samme. Nej. Okay, ja, der tænker jeg, man fik lov til at styre kanonen. Det er rigtig uheldigt. Okay, vores skib, det sejler virkelig skævt. Det er virkelig umuligt at styre. Det er som om, det vejer for meget i bagenden. Ja, men det er også, det er meget... Jeg sidder også bagerst. Det er rigtig... Er der nogen, der har kanonkugle, fordi vi kører op på siden af dem nu? Vi kører op på siden. Jeg har muligvis brugt min for satan. Mumi! Ja, Mumi, jeg har kastet... Nej, der er en kanon, der røg af skibet. Ja. Ej, det... Nej. Men det vi skal, det er, at vi skal op på deres skib, og så smadre dem. Jeg sidder muligvis fast. Så der er en, der skal hoppe af. Der er en, der skal hoppe af og hoppe ind på dem. Jeg har det på samme måde. Okay, så vi hopper. Angreb! Damish, han er på vores. Han er hernede. Jeg kunne ikke svømme. Satan, Damish. Okay, jeg sejler væk. Jeg sejler væk fra deres. Ja, god beslutning. God beslutning. Jeg kan simpelthen ikke se, hvor jeg er. Okay, og du er lige nedenunder. Hvad laver du, Mumi? Jamen, jeg skulle lige herop. Jeg vil gerne op på min stol igen. Og vi kan få en kanonkugle her, hvis der er nogen, der... Jeg er så klar på at tage den kanonkugle. Jeg kan simpelthen så bugge det her. Hvad kalder du jeg det her bugge? What? Hvorfor kan jeg ikke sidde ned på min stol? Okay, vi angriber grøn, Angriber grøn? Ja, selvfølgelig gør vi det. Jamen, så kom grøn, de stejler væk. De er møg bange, dem der. Jamen, vi skal bare lige derovre, så... Ej, for sent, jeg røg vandet igen. Det jeg er bare ved med at falde ned. Ja, det er møg hammer uheldigt, det her. Okay, jeg lagger rigtig meget lige nu. Men ellers udover det, så fungerede det meget godt. Ja, det var nok det bedste, jeg nogensinde har brugt det der. Og den gang så lad være med at bruge min kanon. Ja, jeg waster heller ikke min. Altså, jeg burde jo næsten bare give min kanonkugle væk med det samme, altså fordi... Ja, vi skal bare... Lad os lige tage hen og smadre okay, det holdet. Okay, prøv at vende siden. Okay, jeg sejler... Hen, og så giver vi min brede side. Den side, der har vi kun én kanon der på. Det er... Ej, det er... Kruber, vi skal stå stille et eller andet sted. Ja, så bliver vi smadret, Kruber. Bare rolig, jeg lever i bedste velgående. Okay, grøn er der også. De skyder alle sammen på os. Satan. Jamen, det er simpelthen. Tak, det er nu, vi bruger dem. Kom så. Jeg har brugt en der. Jeg ramte... din ramte perfekt. Sænkede fire kanoner. Der er en på vores skib. Gribber og damage her. Hvad? De skal da ikke... Gribber død. Det er faktisk måske en rigtig dårlig strategi alligevel, det her vi er i gang i. Damage går og smadrer ting. Ja, fordi... man falder, og det fungerer. Ja, man falder virkelig hurtigt og lagt ned. Hvilket... ikke er ideelt. Vores skib, vi er stadig liv. Og vi fik dem der væk.
Men den, vores tårn svæver åbenbart. Jamen nice. det er sådan, det skal være. Jeg tror, vi skal sejle hen til dem, og så skal vi altså bare gå ombord på en af deres skib. Jeg kan simpelthen ikke ramme ned igen, fordi det er så højt tårn. Ja, det er virkelig ikke. Bare lidt sekunder der, hvis du stiller, så har du den. Og du har den der. Så sidder jeg ned igen. Okay, vi skal okay. Klar til at angribe. Damis og Grip, man ved, de kommer rustne. Nå, det var ikke en særlig god. Det er det mindste skib nogensinde, altså. Man kan jo ikke gå ombord på det der, det er jo for højt. Det er faktisk heller ikke dum strategi. Jeg tror, de har regnet dem ud, seriøst. Ja, de er hackers. De sad også og spillede det her den anden dag, hvor de testede det. Okay, men vi skal have vores ud. Hvad laver de? Så laver de bare gø og bokke på jer. Jeg har fået en trident. Hvorfor har jeg en trident? Det ved jeg ikke, men skyd den da. Jeg har kastet den. Jeg sidder fast i luften. Jeg sidder også fast i luften. Du skal bare lige shift, så. Nej, det tør jeg ikke. Lige af jer på igen. Det var det, jeg gjorde. Okay, nu hopper vi ombord. Jeg smadrer båd. Smadrer deres ting og sager. Jamen, jeg smadrer deres blocks her. Sådan. Okay, der har vi en grip, der lige hacker der. Jeg caller den. Jeg smadrer deres tårn, tror jeg. Hvis man kan det, okay. Altså. Det er svært, så... Det er virkelig svært at genopleves. Jeg kunne ikke svømme. Jeg er genoplevet der. Der er ikke nogen på vores båd, det er fint. Jeg smadrer meget deres båd der. Får I også bare en masse tritons, eller hvad? De har buer pig, hvad satan? Ja. Hva? Okay, vi kører over og smadrer. Satans. Jeg kan ikke sætte mig ned nogen steder. Jeg kommer ikke ned på den båd der igen. Den rammer jeg ikke. Det er dropper map, som er omvendt det her. Det er virkelig ikke særlig... Hver sengen er på vores båd. Han har smadret hele vores båd, tror jeg. Det er gået i to stykker. Er han der stadig? Hvad står jeg på her? Hvad laver jeg? Jamen, du er på den gode del af skibet. Jeg ligger her ved det. Der er en masse kanonkugler. Bimse har en træfork. Jeg har en træ. Ja, vi er lidt i det problem, at de kan ikke smadre vores, vel, men vi kan heller ikke komme tæt på dem. Nej, og de kan nogen kunne lide, dem får vi ikke. Vi kan ikke sejle, vi har ikke noget ror. Vi har ikke noget ror. Og de har dit. Nej, nu kommer de. Jamen, de kommer. Kom så mummi med den træfork der. Hvor, den forsvandt ud af min hånd. Nå. De tager kanoner. Prøv lige, hallo. Ja, de har to kanonkugler nu. Jeg havde også, du havde en der, du missede satans. Jeg troede, jeg var tæt nok på, til der det kunne blive. Den missede ikke, den ramte dig. Kønne på, de prøver at line op. De er altså dagen, hvor de rammer. Så kom. Ja, det er nok en skævt, den der. Jeg har ikke særlig meget liv. Det er den der, ikke? Åh, satans. Er det helt ja, vi har stadig en blok. Sådan. Og vi har to herovre. Jeg står her under. Nej, okay, jeg dør, hver gang jeg falder ned. Hvis der aldrig nogensinde var så... Nej. Er det blå hold dødt, eller hvad? Ups, jeg faldt ned. Er vi de eneste hold tilbage, eller hvad? Jeg tror, det er også et andet hold der. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg havnede herinde under. Satan, jeg dør, når jeg falder ned. Det er godt rummap, det her. Det må jeg bliver bare heroppe. Nå, du er deroppe, okay. Så kom. Ja, det er simpelthen. Hvorfor nærmer de os så ikke, altså... Nej, det blå hold, de dør hele tiden jo. What? Der er en bue derovre, kan vi ikke gøre? Ja, det er super, der er en bue, vi kan ikke gøre noget. God. Okay, nej, så note til os selv. Beskyt det der ror bedre. Jeg hopper ned på deres. Yay! Jamen, note til os selv. Vi behøver måske ikke gøre det så højt. Satans. Jeg kommer flyvende ned nu. Jeg smadrer deres skål, for fanden. Smadrer deres kiste. Jeg prøver at smadre deres ror. Jeg får bare test her. Når deres kiste selvfølgelig. Ja. Det glemmer jeg. Fordi hvis de ikke har noget ror, så står vi bare og kigger på hinanden. Det er rigtigt. Det er faktisk det er godt. Jeg fik altså nogle gode slag ind på. Jeg ved ikke, om den er væk. Den var nede i det der hul bagved. Nej, den er der stadig. Altså, vi har high ground, ikke? Det er jo en fordel. Nej, det har vi da i hvert fald ikke. Jo, jeg har kigget op. Jeg kommer flyvende ned i hovedet på dem, altså. Altså, vi har overhovedet ikke high ground også der. Jeg ved ikke, hvad. Vi står og kigger. Jeg ved ikke, hvad der foregår længere. Altså, I kan jo bare lige hoppe i vandet, og så bare komme herop, og så bare shift, så står vi på samme blok. Kan du egentlig ikke hoppe efter buerbilen eller den blok? Hvor den henne? Jeg kan ikke se den herfra. Det er mega langt. Rigtig langt væk. Jeg rammer de blocks der. Nej, det gør jeg ikke. Ja, det bliver nej herfra. Efterlader de os bare her? Jeg kommer lige ned igen. Nej, jeg kommer lige ned igen. Bare efterlader os. Kommer lige ned igen. Yep. Bliver arenaen ikke mindre eller sådan noget, eller vi bare... Nej. Jeg tror ikke, det er meningen, at man skal miste sit ror. Det er for dumt. Det kan ikke bare efterlade sig. Kom tilbage, kujoner! Der er en, der står i vandet derovre. Hvem fanden er det? Det er værre, der svæver på min. Det må bare være en glitch. De er bare ude og samle ting og sager, nu kommer de bare smadret også jo. Og klar på at hoppe ned hovedet på dem, når de kommer lidt tættere på. Jeg hopper med. Jeg er også op. Nej, det er... Ja, I kan ikke hoppe helt ned. Okay, det var lidt for... Ja, det er sgu meget satset. Jeg hopper ned igen. Så kom.
Jeg flyver bare for en. Nej, Kønne har en træfork, de smadrer bare vores blokke nu. Ej. Jeg har også en træfork. Vi skubber til en. Vi fyrer træfork ned på dem. Det gør jeg. I luften endda. Okay, og efter kisten og alt det der. Ej, okay. Jamen, kom nu tættere på, altså. Kom nu, mate. De er lidt bange. Hvad kan de? Hvad kan de? Hvad kan de? Mere end os. Hvem altså, tror I er? Mumi, den træfork, kan du få gang i den, altså? Jamen, jeg smadrer deres blok en efter en, altså. Jeg siger jamen, du skal gå efter kisten. Jamen, det gør jeg også, men hvor er den henne? Den er nede bagved, lige under Kønne. Ja, men er I klar på svært? Den sigter af helvedes, den her træfork her i. Åh, de kommer tæt på. Nej, kan vi hoppe ned på det der? Nej. Jo, vi kommer ned nu. Jej! Nej, jeg er død. Hvor vil vi hoppe ned på deres skib? Der er kisten. Hvor er den henne? Nede bagved. Man skal smadre kisten er død, kisten er død. Vores kiste er måske også død. Nej, den ikke. Der er lige udraderet grøn. Ja, vi går. Ja. Vi kan tage deres skib. Vi kan tage deres skib. Men det er ikke så godt, for så efterlader vi vores egen kiste. Det er jo lige meget. Kan I ikke lige komme derhen? Det er fuldkommen lige meget, hvor... Dumt, vi skal lige have nogle buer og sådan noget. Vi kommer... Katrine her. Ja, vi kommer lige... Du hopper bare. Ikke falde ned. Jeg prøver at høre, det er jo tæskedumt, at vi nu bevæger os væk. Når det er vi så ikke. Jamen, tag lige nogle piler. Jamen, vi kommer tilbage igen, men vi bliver nødt til lige at have noget. Okay, de kommer herhen. Bager. Okay, Kovar, skyd. Men de har bare stået der wanket. Okay, men Katrine, vær klar til at hoppe ned i hovedet på dem, når det er. Ja, jeg står her. Okay, vær. Au, satans. Jeg hopper igennem båden. Jeg hopper simpelthen igennem båden. Okay, vær klar til at hoppe ned på dem. Hvor er der skift henne? Nå. Den er ovenover. Ja, den er der. Kan vi tage den? Kan I snæde? Nej, den er ikke død. Den falder bare lidt længere ned. Ja, det er meningen. Kom nu ned i vandet med dig, kiste. Ja, kisten. Åh, jeg flyver. Den er i vandet, eller hvad? Nej, ikke helt endnu, men tæt. Satans. Ej, de sejler væk nu, eller hvad? Ej, kom nu tilbage, kujoner. Ja, den er en blok. De liner bare deres skud op nu. Mumi, vi skal i gang i den træfork. Jamen, jeg kaster på livet løs, altså. Jeg har lige kastet så mange liv. Sådan. Okay, deres trash er nede. Vi skal bare have dem dræbt nu. Gå efter kills. Ja, jeg kan. Har vi flere pil? Nej. Sagtens, jeg vidste, at vi skulle ud og finde nogle flere, for vi ikke med dem der. Ja, prøv at, vi kunne ikke nå noget, fordi vi efterlod jo vores kiste, så der skulle have været en tilbage på vores kiste. Havde så. Du noget, Mumi? Simpelthen ja, du har træfor. Ej, det går mega godt, det her. Okay, jeg skal lige finde ud af at rulle nu. Jamen, du har haft 10 minutter til at finde ud af. Altså, kan vi få nogle hits? Det er nederen, at de bare hopper i vandet nu. Men de dør så. Ja. Så vinder vi. Ja. Vi skal bare have Mumi til at skubbe dem i vandet, inden de smadrer vores. Hvorfor smadrer de ikke bare blokkene nedenunder? Fordi de kan ikke smadre det med trident eller kanonkugler. Så må de da gå hen og slå på dem. Nå, altså. Kan de ikke det, siger du? Nej, det står der i chatten, det er de skrevet. Nå. De kan bare gå hen og slå på dem. Så kom. Jeg kan se, I har jeres roer. Så kom. Wow. My god, kom nu herhen, altså. Vi kan jo ikke gøre noget. Det er godt nok nogen... det er ikke så godt, det der. Altså, det kan godt være, at de kommer til at vinde krigen, ikke? Men nej, hvor har de tabt respekt i slaget. Så kom. Det har de. I er bange for 4 mand, der står på en blok. Det er præcis. Hop! Beter lige os. Jeg er da nødt til at prøve, altså ellers så stopper det her for evigt. Ja, men det er ikke engang løgn. Men altså, hvor langt kan du komme væk, Grib? Men halvdelen af fighten var de jo heller ikke med, der stod lige og gemte sig meget langt væk. Nå, der faldt dameship. Skal vi også lige grine af dem? Ha. Okay, men så er det kun Grip. Så kom, Grip. Så kom. Jamen, skyd os. Det er lige meget. Det er lige meget. Det er fuldkommen lige meget, det der. Jeg respawner bare igen. Jamen, hvad hjælper det? Altså, jeg føler mig lidt skubbet her, så. Man kan ikke smadre blokken. De kan smadre dem med... Jo. Kan det? Ja, bodyblock den. Bodyblock. Der er skade med pil. Så lad da være med at sige, at de ikke smadrer det. Jeg rammer simpelthen blokken er lige taget skade med pilen. Kommer han tættere på? Nej, han var helt tæt på det her. Vi skal have nogen, der også holder øje. Jeg ramte Grip, jeg ser det bare. Men hvad laver han? Altså, han skal stadig smadre sådan en hel portion redstone. Så kom. Jamen, han er med på, at vi ikke kan gøre noget, ikke? Og han er med på, at vi spiller en runde til lige om lidt. Så kom nu herhen og få det overstået. Lige om lidt, så må Gong Gong altså ringe. Og så er det dem med flest spillere tilbage, der har vundet. Det synes jeg. Altså, hvorfor alle folk blamer bare os, mand. Så I kan hoppe i hovedet på ham? Men han er jo 10 km væk! Altså, hvad regner du med, jeg er? Vi er med længdespringer.
Den her trident, jeg tilder den. Så kommer skyd igen, han er ude at have en pil. Men det er super duper. Det synes jeg bare er det fedeste grip. Mumi, kan vi vil meget gerne have det hit nu. Men han går ud og have en pil okay. igen. Ja, sagt, jeg ramte ham, og så greb han den. Hvordan kan det lade sig gøre? Jeg tror muligvis, vi dør. Ja, Mumi, vi skal ramme nogle hits nu. Jeg har ramt sådan. Kom så, Mumi. Vi har en blok tilbage at stå på. Jeg synes måske... Jeg ramte tre gange. Godt. Der skal vi lige have en fælles chat imellem de her kampe. Ej, det bliver vi da nødt til. Det er da omtrent det kedeligste, jeg nogensinde har været en del af i mit liv, det der. Det er sin skyld. Ærligt, vores egen skyld, vi kunne da ikke gøre noget. I kan da bare lade være med at bygge det her abuse-piss. Vi bygger da en kæmpe tømmerflåde. Ej, kamp. Hold op. Kæmpe tømmerflåde. I sætter kisten derop og abuser. Altså, der er aldrig nogen, altså, der er ikke nogen, der har spildt mit liv så meget som Grip gjorde. Så kommer Grip, altså. Og det kan sgu da Grip skyld, når det er, I laver den der strategi. Ja. Det er da bare smart. Altså, det er jo bare at bruge... Var det smart? Hvem vandt? Det virkede ikke. Det var smart, at det faktisk smadrede vores bror. Okay, team Rød, jeg har en strategi til næste gang, som er endnu værre. Så bare vent. I sætter både roret og kisten deroppe. Oh, vi havde bygget en kæmpe stor tømmerflod. Altså det er jo lige meget, havde den der blok været på en eller anden blok. Og så er man jo fucked lige så snart, at man mister roret. Så vi ikke lavet en regel om, at der må være tre? Tre bloks over vandet. Eller hvad? Kæmpe færd. Men kan vi så ikke også lave en regel om, hvis der er nogen, der er stuck og har mistet deres ror? Så er man ikke en fucking pussy, der bruger 20 minutter på at sejle rundt omkring og hente alle mulige gear. Altså, så er det heller ikke mere liv eller død. Der er ikke penge på spil. Nå, vi spiller en runde tilbage efter. Slap af. Der vil jeg sige, det er nok ens lidt ens egen skyld, når man gør sådan der. I kan fucking fedt fisen kage. Jeg forstår ikke, hvordan I kan gøre det til vores skyld. Vi gør det ikke til jeres skyld. Vi siger bare... Det er simpelthen for okay. Jeg går 100% efter værsningens ro, og så lader jeg ham stå rådende et eller andet rådested nu, og så kan jeg give ham dårlig content i 20 minutter. Det er ved du hvad, jeg tror vi alle sammen laver en værsning og bare hopper i vandet, når vi mister vores kist. Jeg er simpelthen så irriteret. Jamen det er vi. Jeg synes, vi er klar, altså de står og venter på os. Vi er klar altid. Hvornår har vi... Vi har aldrig nogensinde ikke været klar på det her hold. Vi kommer og jumper. Jeg hopper ind. Jamen, jeg kan ikke se folk. Og det er noget lort. Hvad for en farve er vi? Trent, ikke går efter vores kist. Hun død. Vores kist faldt helt ned på den nederste lag. Det er lidt noget. Har vi kanonkugler, fordi vi står perfekt ved den her kanon her? Jeg har lige skudt en. Okay, det gjorde vi måske ikke. Den røg for langt. Ej, okay, hvad er det her for et sted at spawne nu? Ja, men okay, grøn er også på os. Katrine, vi skal have nogle tridents afsted. Jeg sejler os lige væk her. Ja. God idé. Mod hvem? Hvad? Jeg kan slet ikke styre det her. Jeg vil bare gerne sidde nu. Blå, prøv at komme med. Get absolut lige udlagt. Kom igen, boys. Ikke? Kom igen, så kan I stå og fight der. I står begge to og kigger den her retning. Er det teaming? Eller hvad? Så kom. Vi skal passe på med at sejle igennem stenene, fordi de smadrer blokke. Okay, det er lidt uheldigt, du siger det så sent. Jamen, så tyre. Nå, så blå laver en rød og ikke har noget ror. Og så tænker de, at vi skal være dem, der offrer os for dem. Nå, okay. Jamen, så vi sejler rundt herude. Nu skal vi huske på shoppingtur her. Der fik jeg en kanonkugle. Hvad kan vi ellers få? Nej, jeg glitchede igennem blå. Jeg siger ikke, det forvirrer mig, når du står og plasker det her, vel? Men kan vi lige lade være med at være i vandet her? Okay, jeg bliver altså nødt til at hoppe over bordet. Nå. Ja, er jeg klar? Hop ind! Angrib! Okay, det var... Han er bimsa på vores. Han er simpelthen på vores. Smæk, kom! Jamen, jeg prøver. Jeg smækkede ham. Ej, jeg kan jo ikke hjem på den runde der. Jamen, jeg kan slet ikke få lov at spawn. Altså, jeg glitcher bare. Nej, det er jo heldigt. Same. Oh, de er lige i hovedet på os. Åh, der er en kønne. Ja. Han er på skibet. Smæk ham. Ja, det var spået. Jeg kan ikke. No! Ej, det er træls. De har stadig deres skibet stille der. Ja. Jeg flyver. Der er... Det er sgu unlucky, det der. Ej, vent. Jeg er ikke lige okay. Ej, den sad lige i ansigtet. Ja, der mangler vi sgu noget info for vores kaptajn der. Der skal du råbe noget højere med de grønne kommer. Ja, men det... Men Kønne har da virkelig fået styr på det der med at... Jamen Kønne går også bare direkte efter de blå nu. Hvad er så deres kiste væk, ikke? Hvad kan de? Så står de derude uden ror. Ej, hvad jeg håber, de holder dem i 20 minutter. Det kunne være hyggeligt, ikke? Men de har ikke rigtig noget at gøre, fordi... Så står Grip der, ikke? De har mistet deres kiste, ikke? Så de skal er det fedt, Grip? Er det fedt at være dig, der står derude? Du har så godt nok en træfor, så du har rent faktisk noget at lave. Ja, vi andre, vi skulle bare kigge på. Ja.
Grip rammer med den. Mumi, altså, kan vi lære noget af ham der? Og Katrine formåede også at ramme med den, altså, så jeg tror bare, det er dig, Mumi, der ikke kan. Jeg ramte altså vores båd meget mere, end jeg ramte andre. Altså, så angrib dog. I skal bare have dem dræbt, jo. Så er de så respawner, de ikke. Det skulle man jo mene. Hvis Bimse bare kunne finde ud af at ramme med den bue. Ja, det kan jeg finde ud af. Jorden, både Bimse og Kønne har en bue. Og ingen af dem rammer. Tøse piger. Ja, er det fedt, Tøndik? Er det fedt? Jeg kan ikke se Trending Stone også ude på båden. Nej, de er nok død. Trending er død for længe siden. Det er selvfølgelig heller ikke sjovt, når det er, at Grip kan finde ud af... Nå, der er døde Grip så. Så nu har de ikke noget at lave. Nu står de bare der. Nu står de legit bare og kigger. Bare venter på at dø. Ja, sådan. Så vinder Grøn. Tillykke, Grøn. Hvor er Grip, når jeg skal spørge ham, om det var fedt? Hvad sker der, mand? Hvor er Grip, når jeg skal spørge ham, om det var fedt eller ej? Det var sygt fedt. Hey. Hvad er det for en båd, du bygger dig der, Amis, med sådan en bok? Så er det da klart, du bare skal stå derude og rådne hele gamet. Er det fedt? Er det fedt, hva'? Med sådan en bok? Jeg ved ikke, hvad det var, I kaldte vores før. Men det er ikke fedt, når man mister sit ror, vel? Nå, står man grip, der. Altså, grip kan give panik med 6 sekunder tilbage, sætter den på det yderste ud. Vi fortalte med vildigheder og hoppet i vandet sammen og alt muligt. Okay, så det er det, I lavede. Det var pisket. Mm. Fremad mod dem. Bare tons direkte ind i dem, hvis du kan det. De blå derhen. Og så fyrer vi bare en masse kanoner, når vi sådan tæt på. Bare fronten mod dem, hvis du... Det er sgu lidt spændende, hvordan du styrer. Den er virkelig, underlig, den her. Jeg synes, du styrer elendigt. Ja, det er også bare fordi, den rykker så sådan... Ej, de har også 4 kanoner, der peger fremad. Okay. Okay, ved du hvad? Kør op på siden af dem, fordi så tager vi... Nå, det gør vi ikke. Eller hvad? Tager vi fra siden? Men vi skal være klar til at skyde et eller andet, før de skyder i hvert fald. Ellers er vi fucked. For de rammer. Jeg er klar med min kanonball her, altså. Min... De har en backhaul. Kør ind i dem! Ja. Og det er deres kist, ikke hed? Over 3 sådan, og jeg rammer sådan. Det ved jeg ikke. Er du på deres kist? Ja, men jeg gik efter den, men... Jeg fik den ene blok længere ned. Er der nogen på vores kist? Nej, der er ikke. Okay, godt sejlet. Vi mistede ingen blok i det. Det er en god styrmand, det der styrdame. Vi er bare efter deres skib. Jeg dør nu! No! Jeg døde! Og vi er simpelthen ind i deres skib også. Det er en lidt spændende fight, det der foregår her. Den er så close, den der kiste der. Nej! Vores styrror ting er faldet ned. Dame er på vores kiste. Han smadrer meget. Vores kiste er også død. Nej! Det er simpelthen uheldigt. Nå. Jeg vil ikke rigtig styre væk, hvad? Deres skist er død. No! Okay, deres skist er død, hvis du kan holde dig i live. Kom så. Nå. Satans! Hvor er grønhold henne? Er de bare gårdene eller noget? Jeg tror ikke, de har lyst til at være en del af den fight her. Oi. Han er simpelthen et base med den der, jo. Jamen, det tror jeg virkelig ikke. Og Kønne er bare ikke et base med buen. Nej. Han dør for damage. Det er uheldigt. Nej, det er simpelthen uheldigt. Åh, nej. Så har vi kun AP tilbage. Kom så, AP. Men AP, han har snedet sig rundt om, han ikke det? Han gemmer sig simpelthen. Okay, Rund, kom igen. Saki. Den er jo pis. Den er bare firkantet. Du har bygget en firkant. Dit hoved er firkantet, så kom. Så kom. Jeg falder i vand lige nu. Så kom. Ja, den regler for mig selv, det samme. Jeg dør nu. Hej. Det er perfekt. Oh shit. Jeg har umiddelbart bygget den værste båd i verden. Fuck, er du så hurtigt, Saki? My god, jeg prøvede at sejle sådan foran den, så laver du bare verdens bedste kanonkugle. Jamen det er super, jeg har ikke noget ord nu. Hvad er det? Hey! Man kan ikke skyde, mens man sejler fremad, så indhenter man bare kanonkuglen. Ej, det er simpelthen uheldigt, jeg blev uden over kanten her. Kom igen, Saki. Det er simpelthen det heldigste, jeg nogensinde har været vidne til det her. Det er det bedste skud i hjem, det der. Hukker! What? Flæk der grip! Grip! Hvor er din kiste? Hvem er grip? Kom her! Kom her, grip! Jeg har ikke en kiste. Oj, get flæk. Hver ting bliver bare dobbelt teamet, altså. Den eneste måde, jeg vil teamet, spørger man. Det er sgu nej, om du kan smadre den der, Bimse. Kom igen, Bimse.
Jeg kan ikke smadre hans kiste. Men de skal også smadre blokken under. Har man kunnet smadre folks kister? Nej, bare skif blokken. Nå. Oh. Hvad er det? Jeg kan jo ikke smadre den der, jo. Det er fucking dumt, det her. Jeg kan se et ror, der synger ned på bunden. Åh, oh, Bims er død. Ej, det... Ej, så dør jeg fandme på min hyggetur. Åh, så kommer Davis bare. Oi, en båd. Nej! Jeg fik værsingens kiste. Hvorfor rammer det her ikke? What, Katrine? Hvordan kan en båd stadig sejle med det der? Hvad er der galt, mand? Den er da pænt. Hvad er der ikke galt? Sådan, Davis. Efter manden. Ja, jeg så her. Åh, jeg har mange gange. Hvem er skyde den iron block der? Davis, du kan bare lade din egen båd være og tage en anden båd, så dør din kiste. Jeg kan godt lide min båd, den har været trofast. Okay. Ja, jeg tror altså, den er god, den der. Åh, det var lige perfekt, hvis også lige havde kanon nummer 2 der. Den ser sølle ud, ikke? Men den er... Du ved godt, hvor hun er, ikke også, Damage? Overhovedet ikke. Kig nu, jeg har ingen idé om, hvor jeg er. Hvis I kigger op i luften, så kan I altså se sådan nogle partikler. Ah, cool. Hvad? Det kan man da også. Det skrev jeg også tidligere. Det er sjovt, det er færdig med det der, Christina! Der vandt jeg. Jeg har 4 kanonkugler nu. Hendes båd er faktisk virkelig god. Jeg ved ikke, hvor du er. Jeg kan ikke se noget. Hvordan ser I noget på bordet? Du rammer ham. Du rammer ham igen. Der vandt jeg. Jeg har 4 kanonkugler. Fuck me on that damage. Hallo. Det er jo sygt. Okay, jeg fik tæsk. Så lad bare igennem din båd, mand. Det gider ikke det der. Måske lige har gjort sådan... Oh, what? Er du heroppe? Jeg er ombord. AP, jeg er simpelthen... Du har en ubuden gæst. Nej, jeg har ikke set dig. Du er usynlig. Ja, kæmpe hacker. Sådan. Det er fandme også, hvad er det? Jeg kan bare holde af, og så kan jeg rende rundt. Han kunne virkelig ikke svømme. Shit. Meld dig bare flygter. Men nu faldt jeg ned i vandet. Okay, dig der er oppe i den flyvende snydebåd. Så laver jeg den der på dig, ikke, Mumi. Det var ikke min båd, den der. Hvorfor flygter du? Nå. Ja. Jeg sejler bare ind i dig. Wow. Au. Hvad laver du? Du må ikke sejle derud, jo. Jeg prøver at dreje. Din lille snydebåd der, mand. Den sejler som en drøm. Okay. Jeg forstår stadig ikke, hvad Grip. Men jeg er gården igen. I min husbåd. Nej. Har du fået skoen? Nej. Hvem er det, der har en tissemand efter? Nej. Hvad? Det synes jeg er... Sagde du, han siger, man efter? Det er svært, simpelthen. Grip! Jeg kan ikke se noget, som helst. Nej! Er det dit skib? Nej! Sagde, er du... Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Sådan der. Hvorfor kan jeg ikke slå dig? Og hvorfor er... Hvad er det her? Hvorfor ved jeg ikke, hvorfor det er? Mumi, står du bare midt i luften? Nej, det gør jeg ikke. Men står du stadig op på den der... Nej, du har hoppet ned af dit skib, eller hvad? Nej, du er død. Nej! Grip! Grip! Hvorfor har du så mange blocks rundt omkring bare? Det er nice blocks. Ja. Det er du. Mumi. Der er altså alt for meget. Der er kæmpe lag, ikke? Ej, det er et dårligt tidspunkt, det her, hvor jeg præsterer godt. Ja. Så sker det der. Nej, det er mest, jeg er inde i hinanden. Ej, men det er simpelthen en joke, eller hvad? Nej, i gang igen. Er vi good? Are we good? Nå. Jeg tror, jeg sejler ud over mappet. Gør det. Yes, Mumi sejlede i Lisbjerg. Mumi sejlede igennem Lisbjerg. Altså, Titanic på steroider, det er lignende til lige nu. Det var ikke det hele Titanic der, altså. Det var ikke helt det store skib, der kom ud på den anden ende der, Mumi. Hvad? Hvad sker der? Jeg går rundt. Det er simpelthen dårligt. Satans. Hvad er det, du vil gribe, hva'? Jeg har ikke mødt folk. Jeg har simpelthen ingen pil. Det er det heller ikke. Hvorfor kan den ikke dreje? Jeg fik simpelthen ikke på hovedet. Grip! Nej, man kan ikke bakke! Jeg glemmer, at man ikke bakke! Shit, mand. Han border mig nu. Nej. Grip! Du skal ikke... Grip! Grip! Nå, Saki! Grip! Hvorfor det ikke falder endnu? Hvorfor det ikke falder? Det ved jeg ikke. Gå væk med dig, mommag! Ja. Det er Saki, er usynlig igen. Hvorfor du ikke død, Grip? Jeg slog dig så mange gange! Fordi jeg er magisk. Gå væk! Jeg kan ikke! Jeg bliver spawnet ud i ingenting! Mumbay! Nej, Bimsen! Mumbay! Hvad? Grip, du snyder. Kom nu, Mumi, jernblokken! Hvor sags er der? Jeg er i fuld gang her. Hemmeligheden er lim under skoene. Så. Hvis jeg har bygget en tank. Så, Grip.
Mumi. Åh oh, nej, åh oh, nej, kom nu. Sanki bliver usynlig, når han hopper over på det andet skib. Øj, der vælger jeg lige at hack. Det er uheldigt, men altså, så er det jo. Krip, er du stadig, har du stået og wanket, mens vi har fightet, og så bare givet op? Nej, jeg har nakket V-man. Så er der simpelthen bare hacks. Du har ikke nakket V-man, V-man nakket sig selv. Nå, sorry. V-man. Jeg prøvede at nakke V-man, men han døde. Du fik assistet. Ja, det var, ja, 100 ping, det var mig selv, der gjorde mest skade på mig. Jeg har bygget det, jeg skulle, for da jeg kunne vinde den her. Jeg har taget... Altså, jeg har ikke fået noget folk endnu. Nå, man kan godt sejle igennem det der is. Nå, okay. Hvad? Men kan man ja, det? Ja, det lille is der, det kan man godt. Selvfølgelig kan man det. Jeg har bygget en tank og en båd. Det ved jeg ikke, om I ved, men... Det er en lort, det altså, jeg falder i vandet, nemlig skrib. Altså, jeg må ikke hamrende vange. Der var en kanonkugle lige her lige. Skyd ham, grib. Og sejt. Oj, satan. Jamen, Katrine, hvis du bare fortsætter lige ud, så det var mange tak for kampen, Grip. Ja, jeg prøver. Hvor er en kanonkugle? Katrine, du skal ikke derind. Du skal ikke derind. Hvor skal jeg ikke ind? Jo, du kan det godt. Jeg står overhovedet af dig. Det er der mission. Det er mission, du er på vej væk. Nej. Nå, Katrine, du er på vej efter Katrine. Pas på Peter, Katrine. Pas på Peter. Åh nej, pas på. Jeg styrer på det her. Åh, du din båd. Åh nej, så er der fight. Så er der mission af Katrine. Og Katrine, hun er det første. Hun er vild. No. Er det der sagt? Nej, det er lige for tæt på hinanden. Så nu kommer Tridentsene frem. Katrine burde faktisk sejle hen til dem, hvis hun skyder dem i stedet for, men hun prøver i stedet for at vende sig om og flygte, men hun kaster nej, en Trident. Nej, jeg prøver ikke flytte. Flyt. Jeg ved ikke, hvad jeg prøver. Ja, han slagter løs med Trident. Gå af væg, det går af væg. Jeg forstår ikke, hvordan det her fungerer. Ej, hallo? Nej, grib. Da Mission har tre Tridents på en gang, han kaster dem hele tiden. Grib, jeg har masser af liv. Du skal behøve ikke, du behøver ikke engang sigt. For helvede, du sigtede. Aha! Er du død? Ja, jeg var i en intense fight med Mumi. Du skal gøre noget. Det var en god kamp. Nej, det var en... Åh, kæmpe mis. Og så laver han den der, så går han ombord. I skifter simpelthen plads, jeg kan. Grip, væk med dig. Damis har valgt at hack, så man ikke kan smadre hans kiste. Det er også en god taktik. Jo. Ej! Jeg ved ikke, hvad der sker nu, faktisk. Damis, han danser lidt rundt for mig. Jamen, det gør han også for mig, så det... Nå. Han står bare og Oj, han kan smadre blokken. Hvor dog? Ej, Grip har fordelen med en høj båd. Kom igen, Damis. Altså, hvor er Damis? Er det ikke på banen? Åh. Åh. Åh nej. Jeg ved, er han her? Åh nej. Nej. Nederen. Nemt. Er han? Hvad er filen? Hvad tænker jeg? Eivind? Altså, er du blevet hacket, eller er du sådan der? You guys are too salty today. Ej, okay. Hvem er det, der har high grounden der? Er det tønt, ikke? Lad os gøre det der, vi. Oh, wow. Grip. Gå væk. Næ, det er Damis. Næ, hvem er det? Hvem er du? Det er Værsinger. Værsinger, fuck off. Jeg kan ikke det. Hvem er du? Fuck off. Jeg vil simpelthen sætte kisten på en ikke-blok. Ja, kom igen. Fed bue, du lavede der. Du er jo pisse dig selv i hovedet. Så var modvind. Bum. Hvad? Hvorfor får jeg ikke de der kanonkugler der? Kom igen. Dem har jeg taget. Og den, er der en, der har en båd, som der ikke er en... Er der ikke nogen i den båd? Nej. Jeg kan ikke bare sejle igennem. Hvorfor er der en kanonkugler der? Uden at være det. Hvad hvis jeg bare sejler igennem dig, hver ting? Nå, gør det. Altså, det er ligesom om Bimse, han tror, han er på min båd. Nej, det der. Valgte du lige at spliffe din egen kiste der, Bimse? Det tror jeg. Ja, det er møg hammerne træls, der skal gøre, ikke? Det lækker så meget, det her. Ja, det er læk. Det må være læks. Så kom jeg, Mr. Lækker. Oh, okay, kom igen. Get baited. Okay, get jeg kan ikke samle nogen ting op. Hvorfor ikke? Det er hacks. Du er den rigtig høje, det, ikke? Du har DLC'en, hver sikker. Ja. Skal jeg sådan en længere tak ned? Microtransactions, det bliver 1000 kroner. Nej, når du burde være nok op. Hallo? Hvorfor har du en bue pingler og alt muligt pis, mand? Grip mig da, fuck off. Men jeg samlede kraften, den op. Godt glemme. Jeg er ligeglad. Ja, ved du, du kan få lov til at fight mod nogle andre. Ses, farvel. Hvem er det, der er en flyver der? AP, din lille flyver. Nu har du gået bare og hoppe ned i min båd nu, hvis du har lyst til det. Ej! Hold op, der måske ikke gør det.
APK er væg. Sådan der! APK er væg. Nej, de der pile der. Det er min pile. Ikke igen, det gider vi ikke, det der. Men kan du få fat i ting, når du sidder deroppe? Ja, jeg hopper bare i. You little hacker. ud, sagde jeg. Hey, nu sidder jeg fast. Nej. Jeg kan godt lige spise den der. No. Oh, ja, så tager jeg lige din kanon der. Skal du ikke gøre? Oh my god, det er sådan, hvad anden pil, den går altså bare direkte i had. Hey, dit ror nu! Hav! Vent, hvordan fik I et fint? Hun har placeret den... Men nu hvad har den her? Den er rigtig, rigtig dårligt. AP, gå væk. Jeg kan ikke slå AP. Sådan der. Det må ikke være mig. Hey, hvor er mit ror? Ja. Hvad er kaptajn AP? Kaptajn Klon, kunne vi kalde dig. Så. Det er en undskyld af den der. Så. Den er over grænsen. Jeg har ikke flere pile. Jeg kunne ikke nå dit skib derfra. Så goddan i, siger jeg til dig. Nå, jamen nu har jeg et problem, kan jeg så roligt sige. Ja, men det kan være, jeg kommer og hjælper dig med det. Oh god! Ej, så smadrer du mit ror, eller hvad? Vi ses, folkens. Hej. Farvel. Og der. Stopper vi med at gøre skade, AP? Nej, mand. Nej, hvorfor gør jeg lige imellem jer? Jeg ved ikke, æder nogen af dem der, hvert fald. No, Damien. Boom. Sagde i to blokke. Den gjorde en alder, den der. Jeg runder lige lidt væk her. Jeg har ikke engang en kanon, jeg kan bruge min kanonkugle på. Roret og kiste. Ja. Du har nogle kanoner under dig, Saki. Er det var... Grape. Det er et nej herfra. Tag den! Ej. Nej, Saki! Væk! Nej. Jeg kan ikke engang hoppe hen på din båd, jo, for at sætte den der. Au. Væk! Bum. Oj, gong. Se det. Nej. Jeg har ikke meget skib tilbage. Hej. Oj. Du fik, jeg så slet ikke. Jeg kan ikke, når jeg står der, den rammer helt sådan roret i stedet for. Ja, det gør den. Bare lige at se den.